Hvor Jesper står. Jo, så Jesper skal lige stå. Er det 15 sekunder? Hvad siger vi? 10 sekunder. Ah, 5. Nej, 10. Og så kører du over fuld knald. Okay. Og det er først, når den er lige. Ja, hvis du tager den lige ud her på. Så Mikkel han har tid. Mikkel han har tid. Og det er 10 sekunder per mand. Nej, det er 10 sekunder alle som måde. Du ser, om du tager mest. Skal du ikke også have? Nej, du tager bare. Du tager vores tur. Er I klar? Mikkel, pas på. Mikkel, pas på. Er I klar? 3, 2, 1, nu! Åh. Hvornår er de gået? Var lige lidt tættere på. Stop! Sådan. Så I kan se det rigtigt. 15 sekunder. Hey, hey, hey! 15 sekunder! Ja, men tag lige 5 sekunder fra sig. Ja, kommer her.